Velkommen alle sammen. Tak fordi I fandt jer hen i det her møgvejr, det er blevet her i eftermiddag og i aften. Det vi skal sætte fokus på i dag, det er, at der er fattigdom og ulighed i Danmark. Og i den anledning så har Ældrestyrken, som er en del af Enhedslisten, indbudt til det her møde, hvor vi har nogle meget kendte personligheder i blandt os. Vi har Hanne Reintoft, som jeg ikke behøver at præsentere, hun er kendt i hele landet, sidder ved siden af mig. Og Finn Sørensen fra Enhedslisten sidder i Folketinget. Og så har vi Hans, der sidder ved siden af mig. Og du kan selv sige, hvad du er, Hans. Ja. Yeah. Jeg er ved Enhedslisten og har kugledraget den her rapport, der er kommet. Ja. Så programmet i dag, det er, at jeg lige vil først spørge jer, om det er i orden, at der bliver optaget film. Vi har Gladsaxe Amatørfilmklub til stede, de står derovre. Og jeg vil høre, om der er nogen, der har noget imod, hvis man en gang imellem lader kameraet køre rundt, så man eventuelt kommer med på det, der bliver optaget. Er der nogen, der har noget imod det? Altså, man kan lige. Og så har jeg nogle praktiske oplysninger lige udenfor her. Nede i hjørnet der, der kommer man ud til toiletter, hvis man får brug for det. Og der er en elevator, hvis mødet bliver rigtig langvarig, og man trænger til at blive kørt ned herfra, i stedet for at man kan gå ned til så er en elevator. Ja, og man skal passe på med værdigenstande, hvis man har nogen inde i sit overtøj, der hænger derude, så skal man sørge for, at der ikke er nogen værdigenstande i. Ja. Allerførst vil jeg lige præsentere Ældrestyrken, fordi det er jo også der er indkaldt til det her med det her. Ældrestyrken, det er for medlemmer af Enhedslisten, som er 60+, kan man sige. Og vi mødes en gang om måneden hernede i det her hus her, og har forskellige foredrag, har forskellige oplæg. Det sidste vi har haft, det havde vi en ung mand fra Afghanistan, som kom og fortalte om, hvordan forholdene var det. Vi har haft Bengt Rønn Andersen ude for at fortælle os, hvordan den økonomiske situation så ud set fra hans vinkel. Vi har haft Svend, som er folkemindesamler, som har været her og fortælle os og spille og afspille gamle folkeviser. Så der er meget i den her ældre styrke, som kan have interesse. Vi holder møder ned hver sidste torsdag i hver måned kl. 12, og alle er velkomne, men man skal melde sig i forvejen, hvis man ikke er med det, fordi vi skal have, der er kun et begrænset antal pladser. Så er man interesseret i det, så ligger der noget materiale hernede, som man kan tage på et eller andet tidspunkt. Men allerførst, så vil jeg give ordet til Hans Jørgensen, som vil fortælle os lidt om den rapport, der er kommet her om fattigdomsgrænser i Danmark. Jamen, tak skal du have, Mogens. Jeg er på vej til godt at vil give jer de faktuelle ting omkring den her fattigdomsrapport. Men måske skulle man lige starte med at sige to ord om ulighed i Danmark. Fordi vi har jo i mange år kunne glæde os over at være verdens nummer et, hvad angår mindst mulig ulighed. Det er noget, vi har været stolte af, og det har faktisk varet igennem temmelig lang tid op igennem 90'erne, men fra 2001 til 2009 skete der pludselig noget radikalt, hvor vi pludselig var det næsten det land, det nummer to land i Europa, som voksede mest i ulighed. Og i den periode, der gik vi pludselig fra en flot førsteplads til en 6. plads blandt de vesteuropæiske lande. Og udover det, så er der altså østeuropæiske lande, som faktisk er mere lige, end vi er. Der er både Slovenien og Slovakiet i hvert fald, og Tjekkiet er også med på den liste, der på den pæne liste. Det er noget, man normalt ikke lige tror, men der er faktisk en betydelig lighed i det der lande. Det der drop i lighedsplacering, det skyldes jo først og fremmest, at pludselig så steg huspriserne voldsomt derhjemme, og der blev givet skattelettelser til de rigeste, og folk i bunden fik så samtidig reduceret de offentlige ydelser. Begrundelsen var, at det var nødvendigt for at kunne klare sig i den internationale konkurrence. Men det var ikke alle folk, som det gik lige hårdt ud over i Danmark i den periode. Hvis man kigger på de 10%, som er mest velstillede, og de 10%, som er dårligt stillede, så er resultatet af 10% dårligt stillede i perioden fra 2001 til 2009, eller til 2011 faktisk, gik ned i reallønnen, mens
de 10% mest velstillede havde en reallønsfremgang til forbrug på 100.000 om året i den periode, så de i alt kom op på 540.000 kroner som årlig disponibel indkomst. Det er jo voldsomt tal, altså, og det er voldsomt at opleve det i Danmark, hvor vi traditionelt har prioriteret lighed, og hvor vi har været stolte af, sammen med de andre nordiske lande, og nogle ganske få, Japan og Holland blandt andet, og ligge rigtig flot placeret omkring lighed. Og det er tankevækkende, at flere og flere skriver om, hvordan øget lighed ikke kun er en fordel for de dårligst stillede, men faktisk er en fordel for hele samfundet. Man får et samfund med mindre kriminalitet, med færre sociale problemer, med færre sygdomsproblemer. Og det er rigtig markant. Ja, brutalt opsummeret, så kan man sige, at statistikken siger, at de dårligt stillede har en levetid på cirka 10 år kortere end de bedst stillede. Det er jo sådan noget, der er til at tage følge på. Fattigdommen er jo den voksende uligheds følgesvend, og den er faktisk steget i samme periode. I det antallet af fattige i Danmark i perioden fra 2002 til 2011 er mere end fordoblet. Det er igen voldsomt tal. Det er altså opgjort efter de nye fattigdomskriterier, som er kommet på banen. Og mit emne med at snakke her var så at lige gå kort igennem, hvad det egentlig er for en rapport, der er kommet. Det er en rapport, der hedder En dansk fattigdomsgrænse. Og lige kort skitsere, hvad der er udenholdet i den rapport. Man nedsatte den i 2012, ikke længe efter, at man havde lavet den første finanslov med Enhedslisten. Og det var et ønske, som allerede var fremsat af arbejderpartierne under den borgerlige regering, men de takkede pænt nej. I det kommissorium, man vedtog for at nedsætte den gruppe, der formulerede man, at fattigdomsgrænsen skulle benyttes til at identificere særligt udsatte grupper, og dermed bidrage til at målrette politiske tiltag, der skal afhjælpe en situation med mange ressourcer. Så præciserede man, at det ikke var meningen, at fastsættelsen af en eller anden officiel fattigdomsgrænse skulle medføre forhøjede offentlige ydelser for de personer, som måtte falde under den her grænse. Så man tog altså nogle forbehold helt fra begyndelsen om, hvad det skulle have af helt kontante politiske effekter. Hvad er det så, man forstår ved fattigdom i velfærdssamfundet? Ja, man skrev, at det afgørende spørgsmål er, om den enkelte person eller familie kan opretholde en rimelig levefod, der muliggør en deltagelse i samfundslivet. Og så præciserer man, at nogen kan have valgt en alternativ livsførelse med mindre arbejde og det med mindre materielt forbrug, men for de fleste så er det manglende evne til og mulighed for selv at forsørge sig, som er uvillig, og det er en varig situation, og det er det, man vil tage udgangspunkt i, når man definerer en fattigdomsgrænse. Man opsatte tre mål for det, for at lave sådan en grænse. For det første sagde man, at man skal forbedre mulighederne for at følge udviklingen, sådan at man kan forbedre grundlaget for at diskutere og analysere udviklingen løbende på det her område. For det andet sagde man, at man med kvantitative opgørelser, altså med at have en grænse og så kunne tælle, hvor mange falder under den her grænse, der er det nemmere at formulere klare målsætninger på området, og det bliver lettere at vurdere, om de her målsætninger, de bliver nået. Og
det lyder jo spændende. Det er jo det, som man har presset på fra arbejderpartierne for at få sådan noget, der er lidt målbart og håndgribeligt omkring, hvordan fattigdommen udvikler sig. Og for det tredje sagde man så, at de her kvantitative opgørelser, de også vil medvirke til at gøre det nemmere at lave en målrettet indsats for de grupper, der er berørt. Udvalget stillede sig så spørgsmålet om, hvordan man egentlig måler fattigdommen. Og der anbefalede de, at man fastsatte en økonomisk fattigdomsgrænse, og så supplerede den her økonomiske grænse med nogle specielle undersøgelser, som omhandlede, hvorvidt folk lider afsavn, fordi de er fattige. Altså, om man pludselig ikke har råd til at invitere venner hjem, og man pludselig ikke har råd til at sende børnene til fødselsdagsfest hos klassekammeraterne, fordi man ikke har råd til at købe gaver til børnene, og eller om man på anden måde falder igennem i omkring afsavn i det sociale liv. Og så vil man derudover som det tredje gerne have nogle ting, som ligesom indikerede om der var risiko, altså hvem der var i risikogruppen for at falde under den her fattigdomsgrænse fremover. Det er det, udvalget har sat sig som opgave. Og de har så valgt en økonomisk grænse, som de har defineret på den måde. De har faktisk sat tre kriterier op. Men det primære kriterium, det er at sige, jamen, hvad er det her drejer sig om i kroner og øre? Hvornår er det, vi vil sige, at folk er fattige? Og der siger de, det er den disponible indkomst, vi snakker om. Og vi definerer grænsen som halvdelen af det beløb, hvor der er lige mange danskere, der er rigere, som der er fattigere end det beløb. Altså man tager sådan et beløb, der er nogenlunde midt i, og så siger man, hvis man har under det halve i disponibel indkomst, så er man fattig. Men altså dertil klistrer yderligere to kriterier. Det ene det er, at man ikke må have mere end 100.000 kroner i formue, og det kan der jo måske være meget fornuftigt. Det andet, synes jeg, er lidt mere tvivlsomt. Man har sagt, at hvis der overhovedet er nogen i familien, som er over 17 år og som er studerende, så er hele familien erklæret som ikke fattig, fordi så er der nogen i familien, der har ambitioner om et bedre og anderledes liv, og er på vej til at skabe sig det. Ja, det lyder absurd, ikke? Men det er i kraft af et kriterium, som har rigtig, rigtig stor betydning for, hvor mange der falder under fattigdomsgrænsen. Altså, det er ikke småting, det der, ikke? Altså, og derfor er det sådan, det er et lidt spøjst kriterium, det der, så vidt jeg kan se i det her, ikke? Og ja, vi vil gerne have en god forklaring på, hvorfor man egentlig har lagt det der tredje kriterie ind. Helt konkret, så er det der beløb, man har snakket om, endt med at blive, at hvis du i 2013 tjener mindre, eller har en disponibel indkomst, som er mindre end 103.200 kroner, og er enlig, så er du under fattigdomsgrænsen. De har så en opskalering med, at de siger, hvis der er to i en familie, jamen så er det ikke det dobbelte beløb, så er det væsentligt mindre, det er omkring 50% mere, så er det nemlig 156.000, og så videre går man opad, alt efter hvor mange der nu er i familien. Det var altså det ene, man ville gøre. Det andet, man ville gøre, det var, at man ville kigge på det der med, om folk lider omsorg, vi lider afsorg. Fordi man siger, at det belyser omfanget af fattigdom økonomisk, men derved får man ikke fat i konsekvenserne af det, og de konsekvenser vil man altså godt prøve på at belyse med den her afsavnsanalyse. Og det tredje er så, at man belyser risikoen for, at folk ryger under fattigdomsgrænsen. Det er jo et smukt formål,
på den måde, at man siger, jamen så kan man forberede sig, og så kan man måske rette sin indsats målrettet mod den der bredere gruppe, der er i fare for at falde under. Der har man stillet nogle kriterier op. Det sidste, jeg vil sige, det er, at der er et kriterium mere, som er kriteriet for at blive karakteriseret som fattigdom. Det er, at man ikke bare har opfyldt de der tre kriterier med det økonomiske, med de der 102.000 kroner. Det der med ikke at have 100.000 i formue, og så det der med ikke at have en studerende i familien. Man skal ikke bare have opfyldt det, man skal have opfyldt det i tre år, før man bliver erklæret under fattigdomsgrænsen. I rapporten opererer man også med det, man kalder etårskriterie, hvor man altså vurderer ud fra, hvor man vurderer, hvor mange der egentlig faldt under grænsen, hvis man ikke kiggede på, at de skulle være tre på hinanden følgende år, men bare kiggede på det på et enkelt år. Og det bliver altså pludselig cirka fire gange så mange, der så ryger under grænsen, hvis man kun kigger det på det ene år. Altså det, der ligger i det her, det er, at man siger, jamen et enkelt år eller to, det kan vi godt acceptere, at der er rigtig mange, der ligger under. Men det er først efter tre år, at det er rigtig slår. Altså, der er nogen af os, der siger, jamen, får man så fat i de der folk på det tidspunkt, hvor man har mulighed for at gøre noget for folk? Og det der med at kigge først efter tre år, hvordan harmonerer det med det der med at være opsøgende omkring, hvem der er i risikogruppen? Måske er vejen at kigge meget, meget hårdere på det der med etårskriteriet. Altså med den etårige lavindkomstgruppe, som den hedder. Og så kig stift på den, der er måske godt nok fire gange så store, men til gengæld så er det der, man har alle dem, der er i risiko for at falde under de næste par år, ikke? Og dermed være ude i en mere langvarig fattigdom. Især hvis man tænker på børn og børns forhold, så er det jo meget, meget voldsomt, hvis man pludselig skal sige, jamen de skal have været rigtig dårlig sted i tre år, før man for alvor tager fat. Tre år i et barns liv er en kæmpe lang periode og fuldstændig uacceptabel. Nå, jeg skal ikke komme med mine meninger om det her. Jeg vil endelig sige, at hvis man tog det der kriterium væk omkring ikke at have en student i familien, så vidt jeg kan se, at de tal, de har lagt frem, så vil det betyde, at der vil være, hvis man ikke tog det kriterium med, så vil der pludselig være 70% flere, der falder under fattigdomsgrænsen. Så det er altså, det er faktisk et kriterium, der betyder rigtig, rigtig meget, det der med en student i familien. Ja, det er bare. Jeg tror, vi har en måde derhen. Selvom du ikke siger, at du ikke kan holde holdninger. Ja, det er svært ikke at have holdninger, når man læser det her, det vil jeg sige. Ja, jeg glemte at sige her i indledningen, at Knud Johnsen ikke kan være her i dag, fordi han ligger på hospitalet. Men i stedet for så har vi Ben Christensen og Willy Hansen fra de faglige seniorer i København til stede i dag. De sidder hernede foran. Hej, velkommen. Tak. Ja. Men nu er det så mulighed for at komme med nogle opklarende spørgsmål til noget af det, Hans har været inde på. Og jeg vil godt bede jer om lige at sige jeres navn, og så er der en vandrende mikrofon, der kommer hen til jer, så vi kan høre, hvad I siger. Jeg hedder Niels Peter Harskov. Jeg er fra Lønby. Sådan som jeg har set på det og regnet det ud, så ligger snittet jo for fattigdomsgrænsen. Jeg har deltaget i nogle møder og nogle konferencer om det tidligere, også med formanden Jan Sjursen fra udvalget. Og det ligger jo sådan, at en enlig pensionist med 100% tillægsprocent og hvad der ellers hører til, ligger lige præcis over fattigdomsgrænsen. Og det har man jo sikret sig, at pensionisterne ikke faldt under den grænse, man satte. Men jeg forstår ikke rigtig den der med et og tre år og så videre, fordi forudsætningerne for overhovedet at få fattigdomsgrænsen var jo, at det ikke måtte koste
staten mere. Det må ikke koste kommunerne mere. Det må ikke koste noget. Så hvorfor skal man tale om det? For de gør jo ikke noget for at få folk op over grænsen igen. Vel? Ikke med økonomiske midler i hvert fald. Det kan godt være, at Finn Sørensen gerne vil det. Det må vi jo høre om lidt. Men det, vi tager nu, det er sådan mere opklaret spørgsmål til hans oplæg her. Jeg hedder Kirsten Jensen, og jeg vil gerne spørge, hvem er det, der har lavet de kriterier? Hvem er det, der har været med til at udarbejde dem? Det synes jeg er meget vigtigt, fordi blandt andet det der med de studerende, det tyder der på, at de borgerlige er ikke interesseret i almindelige mennesker, hvor de uddannelse. Jamen, jeg vil godt lige prøve at afklare de her to ting. For det første omkring de ældre pensionisterne. I den opgørelse, som der er lavet for to, altså der er lavet af, hvad den betyder, der var det cirka 8%, der var over 65 år, der faldt under den her grænse. Det man så kan sige, at det spændende ved det, det er, at de har ganske rigtigt lagt sig lige sådan, at pensionister ikke ryger med. Men man kunne måske tro, at den dynamik, de har bygget ind i det her system, hvor man tager midtpunktet af de danske indkomster, og så regulerer i forhold til den, i det man siger, halvdelen af det, det er grænsen. Hvis det midtpunkt har en tendens til at flytte sig opad, hvad man umiddelbart nok kunne tro, så vil det, så vidt jeg kan se, betyde, at der meget hurtigt bliver rigtig mange folkepensionister, som ikke får andet, som pludselig ryger under den her grænse. Og det kunne måske være meget spændende, hvis der pludselig sker et virkelig ryk i antallet. Det er præcis derfor, at man har lavet den her grænse, og det var præcis sådan noget, man kunne tro, måske kunne bruge som løftestang. Så til dig, Kirsten, om hvem det er, der har lavet det. Det er altså et ekspertudvalg, der har siddet der, men som har haft meget, meget stor indflydelse fra de andre, fra en række ministerier, ikke? Social- og Integrationsministeriet har været formand og for det sekretariat, der har siddet og lavet sekretariatsarbejde. Vi alle sammen, i sådan en udvalgsarbejder, der er det rigtig, rigtig betydeligt, hvem der sidder og laver sekretariatsarbejde og kan påvirke det. Ellers så er det en stak indflydelsesrig folk. Hvis du lige giver mig lidt tid, så kan det være, at jeg kan finde præcis, hvem det er. Men det er altså, det er folk, der er faglige folk, ikke? Og som bestemt har deres integritet som enkeltpersoner. Men det er, som vi altid ved, svært at sidde i et udvalg, fordi sekretariatet har en kæmpe stor betydning for, hvad de kommer ud med. Jamen, det der står i kommissoriet, det er, at man altså har de forskellige ministerier, som sidder som sekretariat, og som sidder med tungt omkring bordet. Men derudover så er der en 5-6 personer, der er udpeget, 7 personer tror jeg det er, der er udpeget til direkte at sidde som den egentlige arbejdsgruppe. Og der er formanden, det er Torben M. Andersen, ham der er professor over fra Aarhus. Og så er der ellers en række folk, som jeg normalt betegner som meget fornuftige folk, Lars Andersen, som er direktør i Arbejdsbevægelsens Erhvervsråd. Jan Sjursen, som er formand for Rådet for Udsatte, for Socialt Udsatte, har da også markeret sig som en progressiv kraft på rigtig, rigtig mange punkter, synes jeg. Og så sidder der Niels Plov fra Danmarks Statistik, som sikkert ikke har en meget politisk at gå ud med, og ikke vil gøre det. Han vil sidde som en neutral person i det. Og Lisbeth Pedersen, som er afdelingsleder i Socialforskningsinstituttet, som vel også burde være fornuftigt. Tone Flytten kender jeg ikke. Institutchef i Bafo Institut for... Nå, det er i Norge. Han kommer fra Norge. Og det er sådan set sammensætningen af udvalget, ikke? Altså, og så spørger jeg, hvordan finder sådan nogen på at putte sådan en ind om studerende i familien, og så ryger det helt ud. Hvordan finder de på at insistere på 3 år? Fattigdom før, at det bommer ud. Jeg forstår det ikke, og det kunne jeg vi skulle gerne have en flue på væggen og have fået en forståelse for, hvordan ministeriets repræsentanter på
en eller anden måde kan, kan ende op med at få sådan nogle, sådan nogle rapporter ud med de konklusioner, med så forholdsvis fornuftige folk i, i arbejdsgruppen. Det er jo, ja, det synes jeg, det er et spændende spørgsmål.